Barcelona er en spændende by, fyldt med liv. Der hvor jeg føler, at man kan få virkelig ting til at ske med det samme og møde med folk uden planer. Den savner jeg også nogle gange, fordi den er også min hjemby. Mit navn er Cesar Joniget, og jeg er saxofonist og komponist og spiller blandt andet med Aarhus Jazz Orkester til dagligt. Det har skabt en kontrast hos mig og en masse følelser, som jeg brænder for at give videre med det her musik. Jeg tager den improvisation og spontanitet, jeg er vokset op med, og prøver at få det i musikken, når jeg spiller. Jeg har inviteret en musiker, jeg har stor respekt for, til at komme til Danmark. Han hedder Jorge Rossi. It is great chance to get to meet, you know, these great musicians and to get in touch with that scene. Det bliver fantastisk, fordi det er helt ny musik, skrevet ikke kun til koncerten, men til det her særlige møde. Very pure, you know, the way that you deal with sound is very unique. So, and I like the approach. I think it's going to be really a lot of fun sonically and in terms of, yeah, just colors and harmony. I already knew that there was an affinity. That's, you know, what I thought was a good idea to do this. It feels close to home, you know. I'm not going to have to get into any role that I don't believe in, which for me that's the main thing. Kom for at opleve det samarbejde mellem Barcelona og Aarhus med Aarhus Jazz Orchestra.